Mit navn er Mette, og vi skal tale om spinningcykler i dag. En spinningcykel er for dig, der godt kan lide at træne hårdt. Du vil gerne stå op i pedalerne, træde tunge træk og køre hurtige intervaller. En spinningcykel er for dig, der er god til selv at skabe motivationen, det vil sige, du har ikke brug for programmer, og så vil du gerne sidde som på en racercykel. Når du skal købe en spinningcykel, er der 6 ting, du kan overveje. Hej, jeg hedder Henrik. Jeg vil gerne fortælle dig om nogle af de ting, du kan overveje, når du skal købe spinningcykel. Det første er, at det er meget, meget vigtigt, at du sidder ordentligt. Og på sådan som den her, der kan man indstille på højden af sædet. Man kan indstille frem og tilbage. Du kan også indstille højden på styret. Og på den her kan man indstille frem og tilbage på styret også. På cyklen herover, der kan man ikke ændre indstillingen frem og tilbage, men ellers så har du de andre indstillingsmuligheder. Det næste, du kan overveje, er, om cyklen skal have kædedrift eller remdrift. Den cykel, som jeg sidder på her, den er på kædedrift, hvilket jo svarer til det, som du oplever, når du sidder på en rigtig cykel ude i den virkelige verden. Alternativt kan man vælge at tage sådan en som den her over. Den ligner den rigtig meget. Den er dyrere, kvaliteten er højere, og så er den på remdrift. Og dermed så siger den ingenting. Svinghjul er det, som der sidder på cyklen forrest. Det her svinghjul er på 22 kg. Svinghjulet her bagtil er på 18 kilo. De to næste cykler her har også svinghjul på 22 kilo. Hvor limousinen herover, den har svinghjul på 30 kilo. Svinghjulets vægt kan være vigtigt for nogen, og det kan det være, hvis du har gavet spinner. En helt almindelig lægger ikke mærke til, om det er på 22 eller på 30 kilo. Men hvis du er vant til at spinne, er det vigtigt, at dit svinghjul er stort, fordi du ganske enkelt får et bedre tråd og et renere tråd, hvis der er meget høj belastning på. På alle vores cykler er der adgang til, at man kan spænde et par kondisko fast, og det gør man her i. På nogle af dem er der kombipedaler, og det vil sige, på den anden side er der adgang til en SPD-klampe, det vil sige det, som der kan sættes på en spinningsko. Hvis man skulle have et andet system, f.eks. Look, jamen så har man mulighed for at kan skifte pedalen, da det simpelthen er standardgevind, vi har på alle vores spændingscykler. En spændingscykel er født uden computer fra starten, og når du lægger belastning på, så gør du det simpelthen manuelt ved at dreje på et håndtag. Til gengæld er det en rigtig god idé, hvis du vil have noget ekstra motivation at investere i en computer. Den koster ikke særlig meget, men den kommer med de helt basale ting som tid, hastighed, distance, maksfart, sådan du får nogle målepunkter, som du ellers ikke vil have fået. Spinningcykler fås i mange prisklasser. Den vi har herover koster 4.000. Den som vi har herover koster 10.000. Det der er forskellen er, den er på kædedrift kontra remdrift. Du har adgang til at stille styret frem og tilbage, hvis du giver lidt mere for den. Svinghjulet bliver tungere, og helt generelt så får du en bedre kvalitet, hvis du går ud og køber en dyrecykel. Der kan du vælge som begynder at tage den billige, hvis du har en formodning om, at du måske ikke får brugt så meget. Modsat, går du op og køber noget, som der er lidt dyrere, så får du en bedre oplevelse, og det er måske det, der gør, at du bliver motiveret på sigt, at du har en lidt bedre kvalitet, når du kører på den. Når du nu har fået din spinningcykel hjem og skal samle den, så tager det cirka 3 kvarter til en time. Efter 14 dage bør du spænde alting efter, især pedalerne, da det er jo dem, der er bevægelige, mens du bruger den. Og det er vigtigt, at de spænder ordentligt fast. Når den skal vedligeholdes, så er det meget, meget simpelt. De klods, som der giver belastningen, de kan blive tørre, fordi der sker en enorm stor varmeudveksling. Og når de bliver tørre, kan de begynde at hyle. Det kan du fjerne med en lille smule silikone. Smør det på hjulet, drej på pedalerne, og lyden er væk. Samtidig vil du opleve, at når du har givet en lille smule silikone, så kører klodserne og hjulet faktisk en lille smule bedre, end hvis du ikke gør det.